Hov. Jamen, det er jo Poul. Ja, dag, Andrea. Dag, Poul. Ja, det er jo slet ikke dig, jeg skulle snakke med. Jeg skulle til købmanden. Jamen, vi kan da godt lege købmand. Nå ja, det kan du selvfølgelig godt. Så Kan er du jeg godt være købmand? Ja, så siger jeg, hvad skulle det være, frue? Hvorfor siger du frue? Det siger købmanden til damerne. Hvad betyder, hvad skulle det være? Ja, hvad vil du have? Hvad vil du købe? Nå, så sig det lige igen, ikke? Ja. Ja. Hvad skulle det være, frue? Goddag. Jeg skulle have et stort glas solsikkefrø. Det har vi ikke i glas, desværre, frue. Nå, men så skal jeg have et stort glas mørkt rugbrød. Det har vi heller ikke i glas. Nå, sig mig, hvad har du? Ja, vi har vitaminpiller i glas. Nå, men så tager jeg det. Et stort glas vitaminpiller? Ja, det var da så er meget det, godt frue. husket, ikke? Jo, var der ellers noget? Ja. Bliver du ved med at sige det der? Ja. Nå. Ja, så skal jeg altså også have nogle solsikkefrø. Ja, så gerne. Hvor meget? Hvor mange har du? Ja, jeg har nok. Men du må sige et eller andet. Noget med nogle pund eller sådan noget, ikke? Nå, nogle pund. Ja. Ja, men se 1, 2. Jeg skal have 2 pund solsikkefrø. Ja, så gerne. Ja. Og så skal jeg også have noget rugbrød til Kjeld. En stor pakke mørk? Ja. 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 Og så skal jeg have noget til at komme på, du ved. Smør? Ja. Der er nogen, der siger noget, Poul. Det er der også. Ja, der lyder underligt. Jeg tror, det her er skabet. Skabet? Tag og luk den dør. Det er jo en frø, Poul. Ja. Synes du måske, jeg ligner en giraf? Pæn godmorgen. Jeg er Andrea. Hvad hedder du? Hvor kommer den der ved? Luk den dør. Du skal sige pæn godmorgen. Hvorfor det? Ja, det skal man altså. Det siger Kjeld. Nu? Ja. Jamen, ham kender jeg ikke. Tag nu og luk den dør, hvor jeg vil have fred. Sig noget pjat. Vi lukker altså ikke den dør, før du siger, hvad det hedder. Luk nu den dør. Ja, hvad hedder du? Luk! Ja, man kan da ikke hedde luk. Jeg sagde, luk den dør, ikke? Sig nu, hvad du hedder. Kaj. Og tag så og luk den dør, ikke? Vi må også hellere lukke. Ja, det må vi nok heller. Det var en skam. Det var da mærkeligt. Jeg kunne godt lide ham. Kunne du godt lide ham? Ja. Kunne du ikke lide ham? Nej, jeg synes ikke, han var rigtig rar. Jeg kan godt lide frøer. Kan du det? Ja, det kan jeg godt. Jeg synes også, at sang meget pænt. Det synes jeg altså, Poul. Ved I hvad? Dag, Kjeld. Hej. Vi bliver nødt til at sige farvel. Nå. Ja, tiden er gået. Ikke? Farvel. Tak for i dag. Farvel. Pæn farvel. Pæn farvel. Kan du se, jeg kan huske det? Ja, du er dygtig. Nå.